Nå, men så skal vi have den næste ind til samtalen på bibliotekschefstillingen. Hvem er det, der er den næste? Det er en eller anden, der hedder Kula. Kan vide, hvem han er? Hvad så, Roskilde? Velkommen til Roskilde, Christian. Vi er rigtig glade for, at du har søgt den her stilling her på bibliotekerne, så sæt dig ned. Christian, fortæl lidt om dig selv. Ja, egentlig vil jeg have været rocksanger. Endnu et bibliotek kommer til. Hvad skal det hele ende med? Men jeg har også mange andre talenter, og jeg synes, det er så cool at være cykelrytter. Behind the books, young and eager, you learn the psychological fever. Is it cognitive? Is it clinical? Do we teach the kids to be cynical? A mind on me. Christian, men du har måske cyklet meget i sommerferien. Du ser også meget solbrændt ud. Ja, mig og Michael Mørke, vi har lige cyklet i Polen. A hand on marks, a gender blow. Der var også en gang, hvor GF og de andre store klubber var ude efter mig, men det har jeg droppet. Ja. Elsker biblioteker. A role play show. We help you find all the text on your mind. Lost in your time. Far, det er mig, Astrid. Det er min ferie. Kan vi snart komme ud og kigge på biblioteker i hele verden? At the seen by sociologist's eyeball. Men nu skal det jo også handle om jobbet. Christian, vi har jo gang i en stor udbygning hernede i Roskilde. Har du nogle idéer til det? Ja, masser. I work in field of theoretical anthropology and intellectuals. The world of ours. A world of choice. Economies, man. A powerful voice. Nå, men så regner jeg med, at jobbet er mit. Lad os give hånden på det. We help you find all the text on your mind. Lost in your time at the library. Christian, vi kommer virkelig til at savne dig. Subject to all our compliance is the journals of political science, being about the wars and the tactical. Views of those can be very elastical. Your eyes are so...